Velkommen tilbage til Darkest Dungeon. Mit navn er Snarls her, og sidst, da klarede vi vores første dungeon, nu har vi fået Alice ind og fået drikke noget. Ankara fik en buff for at være stresset åbenbart. Se, hvordan er det, vi ændrer på det her? Så gør jeg sådan her, går ud fra. Og det her, det er vores team nu. Vi har Reynold, Desmars, men for nu lad os bare gå direkte ind i næste adventure. Så må vi lige håbe, for jeg ved faktisk slet ikke, hvad man skal bruge penge på endnu, men jeg føler, at måske når man unlocker Blacksmith, det kunne være en god ting. Ruinerne. Og det her, den nørd, han er kleptoman. Jeg føler, at det her er en ting, jeg bliver nødt til at fjerne hurtigt, for ellers så bliver det et problem. Jeg burde måske allerede have fjernet det nu, men jeg har ikke lige tænkt over, før vi faktisk gik ind. Okay, så vi er ved det her broken ass område. Select destination. Men jeg skal klare 100% af dungeonen. Det er min mission lige nu. Pas på! Bum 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 bum. Det skal nok gå. Bum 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 bum. Stop, hvad jeg kan for min. Oh yeah! Luften skælder! Oh yeah! Luften skælder! Den er gælden tykt og tynd og i det hele blå. Oh yeah! Ja, det er godt! Oh yeah! Luften skælder! Skal jeg gøre med dig? She has paid dearly for her freedom. And deserves better than this place. Hvem er du? En ny person. Drifting, swaying. She mesmerizes her prey before the final strike. Så en newcomer. Okay. Så kan jeg skal prøve at tage et helt nyt hold med hende. For Dismay, han ser også ud til at have et problem med stress. Reynold har faktisk ikke haft nogen form for. Så okay. Så han måtte ikke gamble. Så hvis vi bare sætter ham i baren. Så embarker vi på. In time, oh, okay. You will know the tragic extent of my failings. Jolly good time, vi kommer til at synge, vi kommer til at blive great. The camping requires firewood. Firewood is given automatically if you are on appropriate quest. Camping gives heroes chance to recuperate while in dungeon. All right, happy campers! Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3! Clap your hands and move your feet. Let's have fun. Dance to the beat. Happy campers everywhere. Happy campers, hands in the air. Have fun. Dance to the beat. Happy campers.
Few moments later. Get over here. Whoa. Hi. Slowly, gently. This is how a life is taken. Kitten treasures. Let's get... Victory nonetheless. Vi skal lige bruge en torch mere. Jeg tror, vi har torches nok til at klare det hele, men... Jeg tror ikke, vi har healing nok. Et liv var måske ikke så meget. For du er den type piece of shit. To fall for such a little thing. A bite of bread. Fearful. Det vi... Og vent, dør han så? Gnawing hunger sets in, turning the body against itself, weakening the mind. When heroes death drop while in this state, they will suffer stat penalties plus any further damage, chance of killing healing, damage, chance of killing healing. Nice. Hvis det var en trap. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke tog den. Det giver faktisk slet ingen mening, nu når jeg tænker videre over det. Og så det er deep, og nu har jeg fået på trap. Haha. Wild camping, mere dodge. Resolution, nogen vil aldrig drikke. Passionate with injury wounds and torture. Åh, det er kraftigt, man. Det er sjovt, fordi jeg sagde faktisk lige, at Renninroll, han var der. Du skal i hvert fald ind, og skal du have... kryptoman væk. Den er sat med dyr. Og blev camping skidt. Jeg så næste quest havde camping i sig, men det er ikke... endelig brutalt med dig. Passionate with injury wounds and torture. Åh, nej! Åh, gud. Han havde lige fået den der bloodthirsty. Nå, det bliver man farlig noget. Til sin næste video. Hej hej!